God aften og velkommen til den her video. I dag har jeg ikke været til gymnastik, men jeg har til gengæld trænet min stemme herhjemme. Og det vil jeg prøve at lære jer i den her video. Nu vil jeg først lige vise jer, hvordan en stemme ser ud. Og derefter vil jeg give jer nogle tips til, hvordan man kan lære sin stemme. Når man skal prøve at lære sin stemme for første gang, kan man bruge en madras, så ens hoved kan støtte på den. Jeg kan lige vise jer, hvad jeg mener. Det er en god idé at varme sin håndled op, inden man prøver at lave den her stemme, især hvis man ikke er vant til at træne. En anden mulighed er, at man starter med at øve det op ad en væg. Lad mig vise jer, hvad jeg mener. Der er i dag kun 4 dage til konkurrencen, så husk at se med på min kanal. Tak fordi I så med. Jeg håber, I fik noget ud af videoen. Farvel!